Og værsgo. Sådan. Først så vil jeg godt lige starte med at sige tak, fordi I alle sammen er kommet og har været med til Isblomsten 2025. I dag har vi fået Herlevs nye borgmester, blev indsat her den 2. januar, Marco Damgaard. Vi må godt lige give ham en hånd. Så vil jeg gerne informere om, at vi har fået sponsoreret noget slik fra Candy World, som går til 4. pladsen og sidste pladsen. Og så vil jeg gerne sige tusind tak til alle de frivillige, der har knoklet rumpetten hele weekenden. Der har været omkring 60 forældre, der har hjulpet, og alle børn i klubben har stået i slikbuden og bagt pandekager. Tusind tak alle sammen. Bodenhof har faktisk i den anledning sponsoreret et gavekort til alle de voksne, som hvis ikke I har fået, så skal I komme ind til os ind i klubrummet. Tusind tak. Uden jer, så kunne vi ikke det her. Så giv lige Bodenhof en kæmpe hånd, og giv en stor hånd til alle sammen også. Så vil jeg give ordet videre, fordi nu skal vi til det sjove. Vi starter lige i en lidt anden rækkefølge, da vi har en løber, som skal nå en færge, og det tager vi selvfølgelig hensyn til. Så vi starter med senior K2 damer. Her vil vi gerne se på førstepladsen Laura Dollerup. Så vil vi gerne se næste række, som er Springs K2 piger og drenge. På førstepladsen har vi Elisa Saiti fra Rødovre. På andenpladsen fra Herlev, Anna Fosshammer. Så har vi på tredjepladsen fra Ørsted, Windy Shine.
vi gerne se på 4. pladsen Julia Muchacha Møller fra Rødovre. Og på 5. pladsen Erika Dickmann Svendsen fra Ørestad. Tusind tak til jer. Så vil vi gerne se næste række, som er DEPS K2 piger. Her har vi på 1. pladsen Josefine Toft Reinhøj fra Frederikshavn. Så har vi på 2. pladsen Mathilde Meisfeldt Jensen, også fra Frederikshavn. Og så har vi på 3. pladsen fra Hørsholm Sia Wien. Tusind tak til jer. Så går vi videre til næste række, som er Junior K1 damer. Her har vi på 1. pladsen fra Gladsaxe Vilma Bøttiger. Og på 2. pladsen fra Esbjerg, Laura Iversen. Og på 3. pladsen, Frederikke Victoria Thomsen fra Ørestad. Så har vi på 4. pladsen Natalie Mohammed Hamida fra Ørestad. På 5. pladsen Sara Blomgren Hansen fra Herlev. På 6. pladsen Mille Henriksen fra Rødovre. På 7. pladsen Sofia Holland fra Herlev. På 8. pladsen Sofie Molter fra Herlev. På 9. pladsen Julie Lund fra Herlev.
tak til jer. Så går vi videre til Kops M piger og drenge. Her har vi på førstepladsen fra Rødovre, Sia Henriksen. Så har vi på andenpladsen Mia Kotenko fra Esbjerg. Så har vi på tredjepladsen Elisaveta Andriva fra Esbjerg. Tusind tak til jer. Så er vi klar med næste række, som er Springs M piger og drenge. På førstepladsen har vi Emily Melika Jensen fra Hvidovre. På andenpladsen fra Rødovre, Gry Holt Nørby. Så har vi på tredjepladsen Mika Malou Nordenbøl, også fra Rødovre. Tusind tak til jer. Så går vi videre til næste række, som er Debs M piger. Her har vi på førstepladsen Maria Brushenko fra Hvidovre. Så har vi på andenpladsen Emilia Dagmar Erbo Pedersen fra Hvidovre. Så har vi på tredjepladsen fra Esbjerg Sofia Andreva.
Så vil vi gerne se på 4. pladsen Eleanor Bjergsted Asbø Newcomb fra Hvidovre. På 5. pladsen Celine Vincent Lundgren fra Hørsholm. På 6. pladsen Annabelle Bøger fra Frederikshavn. Og på 7. pladsen Maja Gosling Valør fra Frederikshavn. Tusind tak til jer. Så har vi fun-free opvisning. Og piger synes faktisk bare, at I var så gode, at I alle sammen I vandt. Så I stiller bare op på førstepladsen alle sammen. Vi har Freja Veronica Andersen fra Herlev. Sigrid Højsgaard Børsen fra Herlev og Melia Johansen fra Herlev. Tusind tak til jer, piger. Så går vi videre til solodans Basic Novice M. Her har vi på førstepladsen fra Herlev Julie Benedikte Pag. Så har vi på andenpladsen Sia Wee fra Hørsholm. Så har vi på tredjepladsen Saga Akkersson fra NTK i Sverige. Tusind tak til jer. Så går vi videre til solodans Intermediate Novice M. Her har vi på førstepladsen fra Hørsholm Riley Monet. Og på andenpladsen fra Herlev Olivia Suega Reinhardt. Og så har vi på tredjepladsen fra Herlev Naja Egan Magnussen.
Tusind tak til jer. Så vil vi gerne se solodans Advanced Novice M. Her har vi på førstepladsen fra Hørsholm, Veronica Helene Lund Redin. Så har vi på andenpladsen Marie Nissen Jacobsen fra Esbjerg. Tusind tak til jer. Så springer vi videre til Novice M piger. Her har vi på førstepladsen Ariana Mifuma fra Hvidovre. Så har vi på andenpladsen Alexandra Chin fra Hvidovre. Og så har vi på tredjepladsen Mathilda Clausen fra Hørsholm. Så har vi på fjerdepladsen Astrid Møller Carlsen fra Frederikshavn. Og på femtepladsen Selma Agnete Vilmo Wang fra Hørsholm. På sjettepladsen Isabel Romanova Jensen fra Tårnby. På syvendepladsen Liv Holt Nørby fra Rødovre. På 8. pladsen Sia Wang fra Ørestad. På 9. pladsen Miriam Bitti fra Rødovre. På 10. pladsen Julia Iris Valtorv fra Rødovre. Tusind tak til jer. Så går vi videre til næste række, som er Junior M damer. Her har vi på førstepladsen Siena Ramsey fra Skøjteklub København. Og på andenpladsen Maiken Alexander Christensen fra Aalborg.
til jer. Så har vi næste række af senior på 1 damer. På førstepladsen Annika Bavnhøj fra Hvidovre. Så har vi på andenpladsen Mathilde Yde Andersen fra Gladsaxe. Tusind tak til jer. Så går vi videre til næste række, som er junior på 2 damer. Her har vi på førstepladsen fra Hvidovre Emma Lysdal. Så har vi på andenpladsen fra Herlev Emma Borglit. Og på tredjepladsen Mille Marie Fuglesang Sørensen fra Vojens. Så har vi på fjerdepladsen Marie Amalie Mejland Andersen fra SKK. På femtepladsen Victoria Camilla Baumann fra Herlev. Og på sjettepladsen Karoline Dahl Andersen fra Herlev. Tusind tak til jer. Så er det sidste gruppe. Det er junior damer. Her har vi på førstepladsen fra Herlev Lotus Vantol Wulf. Og på andenpladsen fra Esbjerg, Thea og Thea Bø.
karakteren. Så gør vi klar til udmarch. Så vil vi gerne lige sige tusind tak for en super god weekend. Det har været mega fedt, og ja, der er stadig præmier op i tombolaen, hvis der er lige nogen, der følger, og sponsorerne, som har været med til at køre isblomsten. Det vil ikke være det samme uden dem. Og så håber vi, at I alle sammen kommer super godt hjem, og ses igen til næste år.